Hvordan kom du ind? Jeg tror sgu da en gratis dør, mand. Det gør jeg da ikke. Hvad med nu, mand, der giver en midterdør? Skal han ikke betale? Det er dig. Bussen kører ikke før. Hey, lån mig lige 2 kroner. Hurtigt. Hold kæft, prøv lige at se den Suzuki der, mand. Den er hvem lækker, den er. Hey, Kim, har du set ham originalen der? Ved du hvad han har i den kasse der? Han har en maskinpistol. Det er stensikkert. Tror du? Ja, han tager den op om lidt, så skyder han os alle sammen. Ved du hvad? Ved du hvordan vi ordner ham? Nej. Først stikker du benet ud, ikke? Så spænder du ben for ham, så falder han, ikke? Så får han lige de her hurtige slag, ikke? Så bukker han sig ned, så får han lige en hånd i maven, ikke? Og så lige når han falder, ikke? Så lige det sidste karate-look der, mand. Hey, vi skal sgu af. Der er garanteret luder hernede. Tror du? Ja, for helvede, mand. Der er en der. Hvor?